Hej vloggen! Klokken den er 3:30, og vi skal til fødselsdag i dag. Nå, men vi har været ude og gå ture, og vi har alt muligt dag. Jeg var ikke for filmet noget som helst. Så, hvad hedder det, jeg tror, vi tager dem til fødselsdag. Jeg tror heller ikke, regner ikke med at få filmet noget der. Jeg tager kameraet med, hvis der sker noget ekstremt, men det regner ikke med, at gøre. Jeg regner med at lave en footy, og så, hvad hedder det, svare på nogle spørgsmål. Så, vi ses lige om lidt. Nok ud i skuret. Så ser vi. Min dag startede ud med, at vi vågnede. Så gik vi en tur. Da vi havde gået en tur, kom vi hjem. Så var vi alle sammen i bad. Ikke sammen på samme tid, men hver for sig. Så har vi været til fødselsdag resten af dagen. Og nu er jeg hjemme her i min seng og skal sove. Sådan havde vloggen set ud i dag, hvis jeg havde valgt at filme noget. Men det har jeg ikke fået gjort. Ikke rigtigt, jeg lavede ikke klip. Det har jeg lige set før. Nogle gange, så er det i orden at skuffe. Bare ikke i orden at skuffe sig selv. Nu har jeg snart lavet de her daily vlogs i et halvt år. Det ved jeg godt, det går. Om, var det om 12 dage? Jo, det er vel om 12-13 dage, der har jeg lavet det et år. Eller ikke et år, et halvt år. Men jeg ved godt, at det kan være dag, det har været lige spændende. For eksempel i dag, fordi jeg fucking ikke har filmet noget under dag. Men jeg håber, I forstår, at jeg bare ikke har fået filmet noget i dag. Og hvis jeg havde gjort det, havde det heller ikke været særlig spændende. Det er nok mere spændende end det her. Men sådan er det til tider. Min plan var faktisk, når jeg kom hjem, at jeg ville filme sådan en Q&A. Men jeg tror faktisk, at jeg sagde, men jeg er sindssygt træt. Og jeg tror ikke, det er sgu godt, det gør det mere spændende at se på. Der var nogen af jer, der har sagt sådan, Kasper, hvis du lige vil ikke filme noget, så lad mig lægge noget op. Men det der er ved det her, det er, at jeg vil gerne lægge en video op hver dag. Og så ved jeg godt, at så er det nogle gange ikke fucking spændende at se på det her. Eller ikke er. Jeg kan slet ikke snakke om det, eller ikke er. Men det er mere til mig selv, at jeg gerne vil se, om jeg kan. Og så sådan en dag som i dag, det er en fiasko for mig. For jeg får det nederen over det, jeg gør. Men det skal man nok have nogle gange, for man ligesom lige kan tage sig sammen og tænke, nu når også der kraftet med sangen, de store, fede voksen baby. Og så skal man bande også sig sammen. Så ja, det her, det er sådan en spark i løgposen. Det giver egentlig bare mig selv et ordentligt spark i nosserne, så jeg lige kan komme ned og ligge og ømme mig lidt. Og så håber jeg i morgen tidlig, at jeg tænker, det spark vil jeg ikke have igen. Så ja, jeg håber, I forstår noget af det, jeg siger. Og så siger jeg undskyld. Jeg skal ikke undskylde, men jeg er ked af, at videoen blev så spændende. Alligevel så håber jeg lige noget at se med her. Så ses vi i morgen til en forhåbentlig bedre vlog. Forhåbentlig. Hvad skal vi i morgen? Det ved jeg ikke engang. Det bliver forhåbentlig bedre. Jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen. Jeg vil putte sove nu. Og så lad nu med at gøre som mig. Der er ikke sket noget mere. Vi ses. Tak for i dag. Sorry. Jeg skal ikke sige undskyld. Jeg er ked af det. Godnat.